Sådan der. Jeg skulle bare lige skifte over til noget, der hedder Magic Launcher. Så jeg har et med mods. Ja, vi er tilbage. Ja, det der kan vi godt lige slå væk. Hej YouTube. Min verden, som en lidt letteglade hund. Eller uld. Og så har Tole. Og der var noget på Origin. Hvis I så det, så ikke tager jeg af det. Det er bare fordi, der kom en ny update til Battlefield i dag. Jeg vil bare lige vise jer nogle af de mods, jeg har. For det første så har jeg SPD Fax Texture Pack på. Den er rigtig fed texture pack. Jeg bruger den også i Ticket. Han er mega fed. Men I siger altså bare til, hvis I vil have et link til den. Fordi så næste gang jeg sender et eller andet op, så kommer den. Og I undrer jer sikkert over, at jeg har spillet på den her world i lang tid, fordi der er de der kæmpe træer. Så er det ikke lige helt rigtigt, YouTube. Jeg har en mod, der hedder Big Trees. Som vil kunne generere, eller generator, store træer. Kæmpe træer. Og man kan selv lave dem. Man kan selv lave de træer, det er bare, det er ikke kompliceret. Du skal bare have noget wood og en sapling og et bone meal, så vokser der sådan en kæmpe stor træ. Jeg kan lige prøve at vise jer det. Og ja, jeg gør det survival. Jeg ved godt, jeg har too many items. Jeg har ikke brugt too many items. Hvis I undrer jer over, hvad der er på en bue. Det der. Jeg ved ikke lige, hvor det der om. Det er fordi, jeg har sådan en mærkelig mod, der hedder... jeg tror, det er et eller andet med insane enchantment. Så har jeg åbenbart fået ombreaken på. Og nej, hvis I spørger, jeg skal ikke hugge det der. Ja, jeg var i gang herhen. Men... nå, åh ja, det bliver faktisk noget. Åh nej. Åh, fuck. Jeg ville have installeret Slenderman mod, men jeg kan desværre ikke få mit Magic Launcher til at lade den gøre det. Jeg har masser af bone meal. Sapling! Åh, jeg burde have noget herinde. Ja, og der er det... nå, okay, jeg tror der lå meget mere i, så... lige meget. Bare fordi jeg huggede et eller andet træ, så fik jeg bare de der mega mange stacks. Jeg ved ikke lige, hvordan det var, man gjorde det. Jeg tror, det var sådan der, så var det bone meal. Ja. Yeah. Det var rigtigt nok. Jeg skal bare lige huske det, ikke, og sådan der. Hvis jeg gerne vil vide det igen, så var det noget med sådan her. Bone meal. Boom, kommer der 3. Smart, ikke? Nej, det synes jeg nok ikke. Bam, bam, bam. Bam. Watch out! Bumbala. Nå ja. Og desværre, ja, jeg ved godt, jeg går over på creative nu. Fordi jeg skal vise jer det her. Og mit... det er egentlig meget loud. Nu på 20. Nu skal jeg bare lige komme i tanke om, det var herhen omkring. Nej, jeg viser bare det der banner enchantment. Her. Lige på stedet. Ja, du skal være... selvfølgelig skal du bruge nogle bookshelves, fordi det skal du ligesom bruge til en enchantment table, ikke også? Enchantment table. Bla bla bla. Åh, oh, come on, man. Ah, for helvede, Ulve. Umiddelbart var der op til 35. Men det ved jeg ikke. Prøv at se. Superior Enchanting System, det var det, det hed. For eksempel så kan vi tage... Diamonds her. Skal vi lægge det ind. Tag 35. Så er der Unbreaking 3 og Sharpness 1. Så kan jeg tage Unbreaking af. Og så skal jeg gøre sådan der. Og se, så kan jeg bare blive ved sådan. Så jeg har det bedste, og det er det bedste. Sharpness, EV, Knockback 2, Looting 3, Firespec 2, Unbreaking 3. Så virker den. Hvad fanden havde jeg ellers mere? Nå ja, Timber Mod selvfølgelig. Jeg har Timber Mod, fordi ellers ville jeg jo nok ikke kunne gøre det her. Vel, nej. Det siger jo sig selv ikke også. Hvad mere har jeg ellers installeret? Hvad det tror jeg bruger jeg? Ja.
Jeg ved ikke lige om jeg er af. Nej, så har jeg faktisk ikke mere. Men YouTube, det var bare en lille tutorial med Minecraft, det her. Der vil snart komme en intro op. Jeg siger ikke hvornår. Men så ses vi YouTube.